för Kindle, nummer 12, One Perason Pedersen. Nummer 16, Taurur Skorheim Guttesen. Nummer 19, Jone Guttesen vidare. Nummer 20, Johan Petter Hensen. Nummer 21, Olavur Aflöten Reisson. Nummer 22, Trantor Vardum. Nummer 23, Bjarne Rasmussen. Nummer 24, Rekve Johansen. Nummer 25, Magnus Karlsson Doros. Nummer 26, Jakob Jørgensen. Nummer 26, Barsdal Klein Olsen. Nummer 29, Høyne Edvardsson. Og nummer 15, Ingebjørn Vartum. Og av pensjonen til Kindle sitter Hjalmar Klein Olsen og Frank Askelsen. Og så kommer vi til H-øyongers. Nummer 8, Alexander L. Olsen. Nummer 3, Peter Dahl. Nummer 4, Hjalte Johansen. Nummer 6, Erlendur Magnusson. Nummer 6, Rasmus Rosendahl Rasmussen. Nummer 8, Torbjørn Mikkelsen. Nummer 9, Bergur Akasson. Nummer 11, Rane A. Højgaard. Nummer 14, Boas Heidesen. Nummer 16, Elberg Elias Kleppech. Nummer 22, Niklas Højgaard Hansarsson. Nummer 23, Osmund Langkort. Nummer 24, Hilmar Leon Jakobsen. Og nummer 94, Andreas Fryesson Gård. Og venner som har og her er Marsk Lausen Marscher, Hans-Kari Hansen og Sigmund Dahl. Og dommerlisten der er Alexander Johansen og Niklas Niklasen. Johan Distelsson.
Barsdal Klein Olsen. Boas Heidersen. Valscore nummer 22, Tröndur Varko. Så står han 3-1, målskårer nummer 22, det var hans andre mål, Barsdal Klein Olsen.
Andreas, dækker bakken. Fint, Thomas. Sådan, fint. Du er klar på højre bakke. Good for dig.
Rolig, Lerne! Elbar, kom! Lerne, højre bak! Kom. Niklas! Ja, fint. Niklas! Pendø, du kommer! Niklas, Pendø, byt! Han er død. Godt. Kom. Du løber ud igen. Point. Skal jeg ændre til? Har du fået vatten med? Godt. Niklas, kom nu. Kom du væk, Ja. Du løber ud i forsvar, du står her. Hvad skal jeg gøre? Ja. Kom igen. Ja. Godt. Du skal vinde den duel Så hver gang. vinder Baskervær nummer 6, Erlendur Magnusson. Slåsdommeren 5-2, Baskervær nummer 10-10. Magnus Carlsson Dolo. Du bare bliver stående og venter. Der laver du sådan der bevægelse. Du har ikke en chance for at lave udfald herude. Hvad er det? Det får helvede. Det får køkkenen. Du var pura for det. Jeg kan sjovt gøre. Ryger. Slåsdommeren 5-2, Baskervær nummer 24, Hilmar Leon Jakobsen. Hele tiden være klar til tilbud, ikke? Du kommer godt tage det vel. Fisk og lær tomater. Det er sjovt, det du. Han er egentlig så sjovt, da. Helvede, altså. Emot det.
Sjöström 6-4. Målskorare Värmland. 22. Tröndur Varto. Presse på højre. Det er så fri dernede, og en anden til med. Ja, men du kan ikke løbe ud, hvis du får presset fra venstre. Du skal have presset fra ham, og så kører du højre. Sjöström 6-5. Målskorare Värmland. 4. Hjalte Johansen. Tilbage! Janne ind! Janne, træd ind med højde, bare tilbage! Sjöström 6-5. Målskorare Värmland. 25. Annamal Magnus Karlsson Dorlos. Hvad gør han? Hvad gør han? Nej! Hvad fanden gør han? Hvad sker der lige? To. Tak for det. Ja, kom. Hvad gør han? Han laver en almindelig frikast ved at slå på bolden. Han er ikke ved at skyde, han har bolden hernede. Jag kan stå det halvt där in, så kan det vara med. Sjöström 8-5. Målskorare Värmland. 23. Tröndur Varto. Ashton. Ja, det gør du. Ja, kom igen.
Varsågod. Nej, lite bara där. Ja, det vill jag säga. Fixa det bara. Så får en gas här i musiken. Sarita! Sarita! Nej, det var det. Han tror, vi skal stå til 8 minutter.
Målskårer nummer 6, det var hans fjärde mål, Erlendur Magnusson. Så står han 28, målskårer nummer 25, det var hans fjärde mål, Magnus Karlsson Doros.
Så står han Tutsunuchu, målskårer var nummer 11. Det var hans andra mål, Rane Højgaard. Så står han 11 minutter, målskårer var nummer 22, det var hans tredje mål, Barstad Klein Olsen.
Nummer 8, Alexander Olsen, nummer 16, tror jeg. Elberg Elias Kletek. Så står han etter med touche. Malskår Värnumar, Nutjefors, Andreas Frujusson Gard. Så står han 12 touche. Malskår Värnumar, Nutjefors, Heine Edvardsson. Så står han 12-11, Malskår Värnumar, 14. Det var hans Annamal Boas Heinesen. Så står han 12-12, Malskår Värnumar, 14. Här har hans Triamal Boas Heinesen. Så står han 13-12, Malskår Värnumar, 25, tar hans 15 mål, Magnus Karlsson Doros.
13. Målskårer var nummer 6. Og han tar 15 mål, Erlendur Magnusson.
Så står han 14-13, målskårer nummer 22, Niklas Højgaard Hadesarsson. Så står han 14-14, målskårer nummer 21, for hans Anna Mal Olavur av Fløton Reinsson.
Så står han 15-14 til Hagefjord. Malskorven nummer 22. Det var hans Anna Mai, Niklas Høykort Hellesarsson. Så står han 15-15. Malskorven nummer 21. Det var hans Triamal, Ellavor og Fløton Reinsson.
Jan Theodor Skarheim Gustafsson.
Storstaden 16-16. Målskoreren nummer 21. Han ser fjärde mål. Olavur av Fløton Reinsson. Storstaden 16-16. Målskoreren 24. Hilmar Leon